Ja, så filmer vi igen. Ja, tilbage mod Kongevejen. Og gået 6-7 km, så vi om den her vej her. Så man skal huske at flytte kameraet roligt. Vi er ved Statoil. Stadigvæk, ja, jeg er sgu bange for at tabe kameraet, så det er mig, John, Bongo TV, og vi er ude på en tur. Det er rygepause dag nummer 4, og jeg kan godt mærke det, så det er på fredag, skal der ikke købes smøger. Men som sagt, det var bare lige for at filme et eller andet. Ja, de blinker. Sjov. Men vi filmer lige et minut nu, og så slukker vi. Og ellers et godt tilbud. Åh, det var ellers billigt. 5 stykker. Det var, vi skal prøve det på fredag. Så. Og vi er en jogger. Der står og hopper. Så. Og vi filmede en jogger. Men ved du hvad, det var ikke det mest spændende sted. Så 2-3 km hjem. Så det er gode pølser, de her 10 kroner. Så men vi stopper her med pølsen. Og nu har en god dag også her.